Jeg hedder Morten Kirksgaard, og jeg er skuespilchef på Det Kongelige Teater. Jeg skal fortælle jer lidt om nogle af de forestillinger, som vi spiller. Der er alle mulige grunde til at sætte Brechts Monokorace op. Brechts teater er meget råt, og har det sådan en, hvad skal man sige, sådan en brutal romantik omkring sig. Og så er det i sin spilstil meget udadvendt, om man så må sige. Og det egner sig godt til at fortælle om, hvordan det er at være menneske i krig. Altså, vi befinder os jo i en tid, hvor Danmark er i krig på forskellige fronter, og hvor der hele tiden opstår nye kampzoner rundt omkring. Så Brecht kan fortælle os lidt om, hvordan det var at være der, og hvordan det er nu. Det er, hvis man skal bruge en kliché, mere aktuelt end nogensinde, og det siger man altid, når man skal sælge noget gammelt teater. Men alt godt teater har en aktualitet i sig, hvorimod det modsatte ikke er tilfældet. Alt aktuelt teater er ikke nødvendigvis godt. Men det her er Brecht, og det er både godt og aktuelt. Forestillingen er egentlig skrevet over 30-årskrigen, som foregik for mange hundrede år siden, i hele Europa, men er et billede på krig som sådan. En uendelig krig, som ingen kan huske, hvorfor startede, og som ingen aner, hvornår vi slutte. Der er mennesker, der bliver født i krigen og dør i krigen, uden der overhovedet har været fred. Men det her, i vores version, kommer det lige så meget til at handle om, og det kommer forestillingen til at emme af, alle mulige former for krig, som vi måske også kender lidt til i vores tid. Uden at vi egentlig har aktualiseret stykket, så gør vi noget, som gør, at man bliver mindet om, at vi jo også har krig i vores tid, og at vi i vores historie, for nogle af os vedkommende i hvert fald, har haft nogle krige, som har været afgørende for, hvordan verden er skruet sammen nu om dagen. Det, man kan prøve at lægge særlig mærke til i Monokorace, er selvfølgelig blandingen af musik og drama. Og så er det også den der særlige kontakt, som skuespillerne tager til salen, som er det, der med sådan et teaterudtryk hedder verfremdung, altså at man fortæller direkte til publikum. Der er ikke den der fjerde væg, hvor man ligesom lader som om, at I kigger ind i et eller andet rum, som vi så i øvrigt, men vi kan ikke se jer. Brecht kan godt se jer, vi kan godt se jer, og det er selvfølgelig en teaterform, som har inspireret moderne teater også. De fleste forestillinger, vi laver her på Det Kongelige Teater, i hvert fald henvender sig, om ikke direkte til publikum, så i hvert fald har vi en forbindelse til publikum hele tiden. Og det er noget af det, Brecht har været med til at skabe og indføre i teateret, og det kan man jo prøve at lægge mærke til, hvordan det giver sig udtryk i den her udgave af Monokorace. Noget af det sjove med den her forestilling er, at den foregår i mange forskellige krige. I stykket foregår den i én krig, men hos os foregår den i mange forskellige krige. Og det betyder jo, at der skal mange kostymer til, og alle skuespillerne har rigtig mange kostymer hver. Så vi har været nødt til at bruge kælderen under scenen til det sted, hvor de kan skifte kostymer. Også normalt gør man det bare på sidescenen, men her har vi taget kælderen i brug. Men man kan jo selv regne ud, at der nok vil være altså langt over 100 kostymer i sving under den her forestilling. Vi glæder os til at se dig i skuespilhuset til Monokorace og hendes børn.